vækker stor opsigt. Ligene af de to blev fundet ved Toubkalbjerget i Marokko, omkring 10 km fra bjerglandsbyen Imlil, der ligger syd for Marrakesh. Danske Louisa Vester Jespersen og hendes norske veninde var på vandretur her i Atlasbjergene, hvor de i går blev fundet dræbt. En person er anholdt af marokkansk politi, og lokale medier skriver også, at der er yderligere to anholdte nu. Der er ikke oplysninger om, hvad der kan have været motiv til dobbeltdrabet. Og Susanne Bach, du har jo rejst over 40 gange i Marokko og lever også af at levere rejser til blandt andet Marokko. Hvad er det for et område, de to kvinder rejste i? De har været i Atlasbjergene i Toubkal, som er Afrikas andet højeste punkt, hvor at de har bestedet bjerget, og så har de befundet sig omkring landsbyen Imlil, som er et yndet rejsemål for rigtig mange turister fra hele verden, som kommer hertil for at trekke, enten bestige i bjerget eller bare nogle mere afslappende rolige. Så det er professionelle, og det er amatør-trekkere, som kommer hertil. Og de møder en lokal befolkning i de her små landsbyer med børn, der går i skole til daglig, og kvinder og mænd, der kommer ud og hilser på og siger velkommen, og generelt en rigtig varm og gæstfri kultur. Så det er altså ikke et område, man i hvert fald tidligere har betragtet som risikabelt for hverken turister eller for kvinder, der rejser alene. Du har det seneste døgn talt med lokale guider dernede. Hvordan reagerer man lokalt på det her dobbeltdrab? Det har ikke været et område, som man har betragtet som risikabelt overhovedet. Jeg har talt med flere af dem, som jeg kender i Imlil omkring bjergguide, som jeg arbejder med, som jeg har kendt igennem flere år. Og de ringer til mig, jeg ringer til dem for at opdatere om, hvad det er, der sker, og de er dybt rystede. Og de er meget, meget berørte. De mødes på caféer og hos hinanden, hos naboerne osv. for at tale sammen om det her. Og har enormt stort behov for, og i hvert fald når de ringer til mig, at udtrykke sympati for den her situation. Og er meget påvirket, det kan jeg tydeligt høre. Lytter fra rejsekonsulent Susanne Bach. Du skal have mange tak, fordi du var med her hos os. Og så kan jeg tilføje, at Udenrigsministeriet har lige nu opdateret rejsevejledningen til